Der er jo et stort økonomisk potentiale i rigtig mange besætninger. Sørg for at have styr på jeres mavesår eller på mavesundhed, så vi ikke får nogle mavesårsgrise, der går og har problemer. Dels ud fra det, vi talte om tidligere, omkring formalingsgrad og de råvarer, vi bruger. Hvis vi kigger på grisene, så er det rigtig vigtigt, når vi snakker klimagrise og vi snakker slagtesvin, at vi har den gode mave-tarmsundhed. Og hvis vi lige kigger på den slide, jeg har her, så kan vi se, at PCV2 og PRS giver virkelig en høj risiko for mavesår. En ting som overbelægning, mangel på ædepladser, er virkelig også noget af det, der betyder rigtig meget for mavesår. Det er sådan, at når grisen tænker, at den skal æde, så frigør den sin syre i mavesækken og begynder at sekrenere noget syre. Hvis grisen så til gengæld ikke får noget at spise, jamen, så står den jo med al sin syre, som irriterer åbningen op til spiserøret, og det gør, at den begynder at få et begyndende mavesår. Så noget af det hyppigste, vi ser også ude i besætningen, når vi snakker om mangelfuld tilvækst og uensartede grise, jamen det er, at vi finder grise med mavesår, når vi obducerer dem. Og tit så skyldes det faktisk mangel på ædepladser. Det man skal huske, det er, at når man arbejder med grise med et højt genetisk potentiale, så vil de rigtig gerne spise. Det er det, de er avlet til. De er simpelthen avlet til, at de skal gå til krybben, og de virkelig skal æde det meste af døgnet. Og det har de lyst til, for det ligger der i deres gener. Hvis der ikke er ædepladser nok, jamen så får vi lavet blandt andet grise med mavesår, men vi mister også rigtig meget tilvækstpotentiale. Så afhængig af, hvad for nogle foderautomater I bruger i jeres besætning, så altid for at have ædepladser nok, for de her grise, vi arbejder med i dag, de skal vokse hurtigt. Hvis man skal vokse næsten mellem 1000 og 1100 gram om dagen, så skal der også være mulighed for at indtage foder på grisen. Hvis vi kigger på sådan et stort studie som det her med PCV2-vacciner, så kan vi se, at uanset hvor lavt besætningen ligger i dødelighed, så har der faktisk været i de her 17 case-kontrolstudier, som jeg har samlet fra hele verden, der kan vi faktisk se, at der er næsten en tredjedel lavere dødelighed som minimum i alle besætninger, der er vaccineret. Så skal vi tale lidt diarré, for diarré er virkelig noget af det, der kan koste tilvækst og foderforbrug. Og jeg siger altid, at diarré det er lidt ligesom et isbjerg, fordi isbjerget det er stort og flot for oven, men når vi kigger ned, så fylder det faktisk rigtig meget. Og især når vi taler om Lawsonia, så ved vi, at ukontrolleret Lawsonia koster rigtig meget foderforbrug. Det er ikke sikkert, at vi ser så meget diarré, men længe inden at vi ser diarréen, der er vi ude i, at vi har fået en fortykkelse af vores tarmvæg, og derfor mister vi både noget tilvækst, og vi mangler noget fodereffektivitet. Når vi kigger på diarréer i Danmark, og sådan er det formentlig også i en meget stor del af verden, så er det typisk blandingsdiarréer. Det der med at sige, at nu arbejder vi med en coli, eller vi arbejder med en Lawsonia, eller Pilosi Brachyspira Pilosi. Ofte så ser vi især hos vækstgrisene mellem 20 og 40 kg, at det er blandingsinfektioner. I Danmark har vi ikke Brachyspira dysenteri, så derfor kommer jeg ikke så meget ind på det her. Men vores holdning til det er, at Brachyspira dysenteria er ikke acceptabel i en moderne svineproduktion, fordi det koster simpelthen så meget på foderforbruget. Og vi har helt tilbage i omkring 1980 har vi saneret det meste af Danmarks besætninger for dysenteri og har ikke set det siden. Lawsonia er virkelig en, der koster jeres foderforbrug. Og det er også noget af det, der giver et øget antibiotikaforbrug, og vi lever i en del af verden, hvor der er meget stor fokus på forbruget på besætningsniveau. Vi har i Danmark en overvågning af, hvor meget antibiotika vi bruger i hver besætning og til hvilke diagnoser. Hvis I kigger på billederne her, så ser I jo sådan nogle tarme, hvor vi virkelig kan se, at tarmslimhinden er blevet meget fortykket. Og det er klart, når man ser sådan nogle tarmslimhinder, så kan man godt regne ud, at grisen kan ikke udnytte sin foder. Der er simpelthen for lang vej fra næringsstofferne, der ligger i tarmkanalen og ind i blodbanen. Det der er, når vi snakker Lawsonia, det er, at god management, det er ikke altid nok til at kontrollere Lawsonia. Vi har i mange år i Danmark lært at håndtere kolidiarréerne ved hjælp af god fodring, de rigtige råvarer og alle de ting, der følger med, når vi snakker kolifravændesdiarré. Men lige præcis Lawsonia, der må vi sige, at selvom vi fodrer med det allerbedste foder og virkelig har styr på hygiejne og management, så er det bare ikke altid nok.
Så der hvor vi ender, det er, at enten så har vi en intervention med antibiotika, hvor vi går ind og behandler, eller vi går ind og vaccinerer for Lawsonia. I Danmark er Lawsonia-vaccination mere og mere udbredt, fordi det vi kan se, det er, at vi virkelig får de flotteste produktionsresultater ved at vaccinere frem for at medicinere. Det vi ved, fordi vi har i Danmark jo ikke lov til at bruge vækstfremmere, det er, at når vi skal ind og lave en terapeutisk behandling af Lawsonia, så er vi rigtig tit for sent på den, fordi at diarréen først kommer, når grisen i virkeligheden har været inficeret med Lawsonia måske i mere end 20 dage, og fået de her belægninger, som vi taler indvendigt på tarmen. Det vi kan se, når vi vaccinerer, det er, at vi får et meget lavere foderforbrug, og vi får igen en meget mere ensartet gris. Det vi skal lære at tænke, det er, at forebyggelse det er en rigtig god investering, og det er det, vi taler om, når vi går ind og vaccinerer. Hvis vi skal tale lidt om Brachyspira hyredysenteria, som er udbredt ude i mange lande, så må vi sige, at selvom I kører en alt ud og alt ind produktion på besætningsniveau, og I ser ikke ret meget diarré, så kan vi stadigvæk se, at det giver nogle rigtig store tab på foderforbruget. Det giver problemer med diarré helt frem til slagtning, og man må sige, jo mere fokus der kommer ud i den store verden på antibiotikaforbrug, så må vi sige, at det er nok en sygdom, som vi skal have fokus på at få udryddet hos grisene. Vi ved også, at det betyder rigtig meget, hvad for nogle råvarer vi bruger, når vi fodrer de her grise, der er disponeret for dysenteri. Altså raps, ærter, solsikke, altså fiberholdige blandinger er klart med til at fremme udviklingen af dysenteri i grisen.